Vi har i rødt hjørne Ersi fra CK, der må gerne klappes. Og i blåt hjørne Anton Terkelsen, Bornholm Boldklub, og der må også gerne klappes. 3 omgange, halvandet minut. Lars, det nu må slå en streg. Bare ikke nogen sidder der med. Så. Kan godt. Kan godt. Første omgang. Sådan. Sekunder. Flot det. Sådan altså. 10 sekunder. Vi tager tredje omgang.
Ja, jeg har pointene. Rødt hjørne får 29 point. Skal man gerne klappe sig, det er rigtigt. Nej, måske ikke klare for hårdt. Og blåt hjørne 29 point. Det er flot.